Stens naboer er et ældre ægtepar, og han mistænker altså manden Henning for at have skudt kattene. Han vælger at konfrontere naboen med sagen. Så går jeg over for at spørge Henning, hvad fanden han har gang i. Og man fandme ud med en stok og begynder at slå på mig. Jamen, jeg tror, han skal vise konen, at det her, det var mig, der bestemmer, eller hvad fanden det går galt. Og han bliver sgu ved med at slå på mig. Og så skubber jeg til ham, så han ryger over i konen, og hun ryger ind i en trøstativ. Sten bliver kaldt rottefjes af sin nabo. Så spørger han min nabo af, hvad er rottefjes? Hvad er han laver, fordi nu skal jeg, hvad fanden med? Det er dig, han kalder for rottefjes. Ja, ja. Og så tænker jeg nu, altså selvom han er sur på vej, så han skal stå og genere min nabo, Stig. Og det er også helt unormalt, at man har rundt med en køl her på vej og spørger efter rottefjes, fordi han er ikke selv forkyndt der.